kælderen bor vicevært og varmemester Alf Thomsen. Det er Dirk Passer. Ham behøver vi ikke at vække. Det gør han meget bedre selv. Kom så, Alf. Så skal du op. Fløjtekedlen venter i køkkenet, tandbørsten i badeværelset, og morgenavisen ligger klar i entréen. Kom så, min ven. Kom så. Stå så op, for fanden, mand! Ja, nu kommer jeg. Det var rart.